Godt, så har jeg styr på dig, Brian. Hvis jeg kan få dig til at kigge ind på telefonen, ikke? Yes, det gør jeg. Godt nok. Brian, hvad er de tre vigtigste punkter omkring Campus 2.0? Jeg synes, der er flere punkter, der er kommet på programmet her, som vi har diskuteret. Et af dem, det er, hvordan vi får mere liv på campus. Og der er det været nævnt, kan vi arbejde med studenterboliger? Det synes jeg er et meget vigtigt aspekt. Noget andet er, hvordan får vi en tættere sammenknytning med erhvervslivet i Aarhus og her omkring. Kan vi få nogle små innovative virksomheder til også at være inde på campus? Og til sidst, så er det så klart, at en væsentlig del af campus derovre, det bliver jo altså universitetsaktiviteter, og det skal hele planen selvfølgelig også respektere. Tak for det, Brian.